Kan man få noget hjælp? Herovre! Okay. Skæbnen skræmmer! Jeg skal lige nærmere uheld. Mathias han ligger derovre, eller nej, undskyld, Martin. Kan de se os igen? Ja, de kan også godt høre, hvad du siger, men de skal nok ikke se os, siden du... Jeg kan ikke trække på mit køb på. Og nu, kæft, I også, fordi at... Ellers så kommer vi har et mindre problem. Har jeg snydt jer for 10 minutter? Der foregår der noget derovre. Mange gange undskyld, siger jeg, for det første, fordi vi havde en mindre fejl, fordi jeg tog den ud af strøm, tror jeg. Jeg ved ikke, om I så det, men ja. Vi er over 1 minut. Ja, det er rimelig meget mere præcist. Så sætter vi 1 minut til, det siger det bare. Vi gider ikke skuffe vores folk. Det er mere det der med, at vi så skal... Når vi skal uploade det her til YouTube, bliver det rimelig meget sværere, men... Kommer Justin Timberlake næste uge? Nej, Rihanna kommer. Ikke Justin Timberlake. Og hvis den lige lægger rimelig meget der, så er det bare fordi den lægger rimelig meget der, og det er irriterende. Og den burde lægge rimelig meget lige nu. Ja. Hvis du... Ja, jeg forstår ikke hvorfor, men den lægger rimelig meget lige nu, og hvis du har et problem med det, mand, så kan du bare sige til. Så kan du bare komme herhen, ikke? Og nu kan jeg lige spørge jer. Det er rigtig længe. Nu kan jeg lige spørge jer alle sammen, lægger den meget lige nu, eller kan I faktisk godt... Hvis... Man har faktisk lag. Ej, Clara har lige sagt... Martin, Clara har lige sagt Hannah Montana. Ikke mere hår på armene! De virker fint, er enig med Clara. Mathias, der er andre mennesker i det her hus. We want the guy with the gun. Bare fordi at det er ham, der har kontaktet dig, og du er hans ven, så okay. Så alt er helt okay. Vi har... Alt er... Jeg ved... Victor, nu hedder som vi... Ja, det er okay, der sker ikke noget. Så, Jeg hedder også Rasmus. Ja, vi hedder begge to Rasmus, fordi at det er et sejt navn. Så Næsten. Men alt er under kontrol, så hvis I hører nogle baggrundslyde, så er det bare nogle effekter, vi har på computeren for... Special Det er inde i make-up'en, det foregår alt sammen, det er spændende. Dårlig joke, det var der selv, der bad om ham. Paris Hilton, hun synger Gud, 3 og David, Woohoo. Så. Er det ikke lidt varmt? Ja. Vi har, jo det er lidt varmt. Vi har tænkt os at sende i hele 7 minutter til. Og jeg er ligeglad med hvad I synes. Selvom I synes det er et dårligt program, eller svære håndled. Selvom I synes det er et dårligt program, så bliver vi ved med at sende. I øvrigt, er det ikke sjovt det der sådan med ridderborg, I ved, sådan hvordan de sådan rundt om og altså. Det er bare noget jeg har tænkt over. We want violence, we want violence. Violence is a good thing. Er det nogensinde nogen... Psykolej, det skulle da klart, han siger sådan noget, den fucking... det er... Døde under de 30 minutter. Jo, det er der faktisk. Martin. Nej, det er... Det hedder nej, der er middelalder. Fedt. Yes. Jeg vil gerne give en besked til alle, som bor i Byrød. Hej. Jeg vil gerne give en besked til alle, som bor i Nykøbing. Hej. Jeg vil gerne give en besked til alle, der bor i København. Hej. Og så vil jeg også først og fremmest give en besked til alle, der bor et sted. Hej. Og alle de der ser det her. Hej. Det vil også være lidt upraktisk at give en besked til dem, der ikke så det, fordi så det vil ikke have så meget mening. Hej.
Det er et meget forvirrende program, som du nok allerede har lagt mærke til. Hvis du er tunet ind... jeg glemte Slagelse. Ja, okay. Alle dem for Slagelse, dem ignorerer vi bare. For det er ikke et sted, det er stedet. Der tror jeg der er noget, du lige har misforstået. Hey Rasmus. Yes. Hey man! Hvad så? Sådan noget, Jeg man er ikke Martins sige. replacement, dude! Godt. Nu synes jeg lige, du skulle tage en Okay. slapper, ikke? Så. Det tror jeg bare, vi ignorerer, og så bring in the cheese. Det er rigtigt nok. Og Så, sikkerhedsbak. Tilbage. Han tog min hash. så tror jeg til gengæld, mens vi hvorfor har Bernhard en stok? Det gamle Gilbert!